Hej, og velkommen til min allerførste Let's Play. Vi er på mappet Bergman. Kan jeg slet ikke tale endnu. Det er et map, jeg synes, der lyder rigtig, rigtig fedt. Man kan lave rigtig mange produktioner. Det er meget realistisk, det vil sige, vi kan ikke gå ind og se, hvor der er sell point og sådan nogle ting. Vi kan have kalve og tyre og geder, og vi kan lave brød, og vi kan lave rigtig mange fede ting. Så jeg synes lige, det var interessant at prøve at lave en let's play på det her map. Hvor mange afsnit der bliver, det må vi finde ud af undervejs. Ellers så synes jeg bare, at I skal endelig komme med en masse ris og ros, så jeg kan lære det her. Det er min første gang, jeg laver noget optagelse. Jeg siger rigtig meget så og det ved jeg godt. Jeg skal nok prøve at lade være. Men jeg håber, I vil nyde at se med. Og kom endelig med nogle idéer, hvis der er noget, jeg kan lave om, eller et eller andet. Vi skal selvfølgelig have gang i en masse produktioner, og til at starte med skal vi have kalket og gødet den mark. Den ene mark, vi har. Så vi skal selvfølgelig op og have købt noget kalk til at starte med. Og kan vi så tager vi den røde Ferguson her. Og lige det den viste der. Okay. Ja. Det var godt, vi lige fik de informationer at vide. Jeg ved ikke lige, hvad de betød. Men sådan er det. Det er altid noget, man ved, hvad alle ens småt betyder jo. Tager vi lige vores fine vogn her. Fine er meget store vogn, men ja, sådan er det lige. Nu håber jeg kan få dem op på ladet. Nogle slanger på. De skutter. Sådan. Så kører vi op en tur til shoppen og får hentet noget kalk. Og gødning. Det kan vi lige så godt købe med det samme også. Kalk og gødning. Så kommer vi op til shoppen her. Sådan. Finder vi lige rundt ind på gårdspladsen, inden vi går ind. Og finder ud af, hvad han vil sælge af kalk og gødning til os. Så fik vi lige købt noget kalk og noget lime, og det står fint her. Det ser rigtig godt ud. Så får vi det lige op på vognen her. Det er sådan en fin autoloadervogn, jeg har her. Men det kan være, at den bliver skiftet ud på et tidspunkt. Lige nu synes jeg, det er rart bare lige at kan køre forbi. Og så siger den swut, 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 swut. Sådan. Så kan man vist gøre sådan der og sådan der. Så er de spændt fast. Så kører jeg hjem med det en tur. Så kom vi tilbage på gården. Kan vi jo egentlig bare stille vognen herover ved marken, fordi så skal vi ikke ligge og køre frem og tilbage sådan. Hvis det er, at vi mangler noget kalk eller sådan noget. Hov. Hov, jeg tror min vogn den vælter. Det må man nok sige den gør. Hvorfor gør den det? Fordi jeg ikke kan finde ud af at køre, kan jeg se. Så snyder vi lige lidt her. Bum. Så. Det siger vi ikke til nogen. Må jeg lige huske at køre lidt pænere næste gang. Stiller vi den her vogn. Kobler lige vognen af. Ind i traktoren igen. Så skal vi om og hælde vores
kalk og gødningsspreder. Den står helt over på den anden side af vejen. Vi har sådan ekstra gårdsplads, hvor der er noget sædproduktion og vores silo. Så vi har lidt plads. Men kun i en mark. Men vi må spare nogle penge sammen. Så vi kan... Altså jeg. Det er jo ikke vi, der spiller. Det er jo mig, der spiller. Så jeg kan få råd til at købe en mark mere. Jeg spiller forresten også med Seasons for allerførste gang. Jeg har aldrig spillet med Seasons før. Så kom endelig med nogle gode FIFA-råd til Seasons, fordi det er helt grønt for mig at spille med Seasons. Se om vi kan komme rundt her. Det kunne vi godt. Så vi skal også lige have fundet ud af, hvad jeg kan så. Fordi nu er det jo tidligt forår. Og det er jo ikke bare, man kan jo ikke bare proppe nogle såsæd i jorden. Det skal vi også lige ind og kigge på. Fordi det er jeg ikke rutineret i endnu. Jeg tænker, at vi skal så noget, der kan give nogle penge. Sådan der. Hopper vi lige ud, så vi kan se udefra. Sådan der. Okay, man kan ikke... Nå, jeg har glemt at sætte slanger på, tror jeg. Eller hvad? Nej, det hele sidder på. Hvorfor kan jeg så ikke åbne cover? Nå, det kan man åbenbart ikke. Nå, så er det spændende, hvad den propper i først. Det var heldigvis kalken. De er stadig spændt fast. Ja, det ser lidt tosset ud. Men ja, sådan er det. Så fik vi helt noget kalk i den. Nej. Det var rigeligt. Så. Den lukkede selv. Så kan vi lige finde en GPS frem. Scroll lidt ud, så vi kan se noget her. Kan ikke huske, hvor bredt den meter. Okay. Vi prøver den. Jeg tror, vi lige skal bakke lidt. Okay, det gik helt galt det der. Vi laver lige en. Jeg giver lige en omgang. Det er vist lidt lettere. Tænder vi her igen. Lige skråt noget mere ud, så jeg kan se, om jeg får ramt ud i kanten. Det gør jeg der. Så laver vi lige en GPS. Sætter vi lige GPS'en til. 12 meter, yes. Gemmer venlig. Nej, det var ikke det der. Så kan vi sige kalk. Kalk. Spreder. Mark 5, tror jeg det var, vi kørte på. Yes, det var det. Sådan. Så kan vi sagtens sætte her og køre indenfra. Vi kan se på kortet, at den bliver spredt rimelig okay ud. Nu vil vi se, om jeg laver nogle helligdage. Men nej, okay, det er ikke så godt der. Ikke når jeg skal sidde indenfra. Vi giver kalk. Det hele kalk. Alting skal have kalk. Okay, den bruger meget kalk, når den bare kører. Okay. Nå. Men det kører jo ganske fint. Så får jeg lige kørt noget kalk på her. Og så ses vi, når vi er færdige. Eller når jeg er færdig. Broken dreams in my pocket. Couldn't think, wrap my
I got locked. Carve your name in my mind, 'cause you caught it. You caught it. You're golden, golden. Honestly, you know it. Meet under the streetlight at the young, so I could show you. You're golden, golden. Honestly, you're glowing. Meet under the mezzanine, just so that I could show you. You're golden. Yeah, you're golden. You're golden. Yeah, you're golden. Golden. Yeah. Så fik jeg både kørt lidt kalk. Jeg manglede lidt kalk, det kører vi op og henter lige om lidt. Og så har jeg fået gødet hele marken her. Så vi skal lige have resten af gødningen ud af maskinen her, inden vi kører op og henter noget kalk. Jeg forstår ikke lige, hvorfor den lige lavede en helligdag derhenne. Det må vi lige køre hen og kigge på. Lige køre rundt og tage de sidste helligdage her. Selvom det godt nok ikke lige ligner, at der burde være en helligdag lige her. Nej. Lidt. Jo, sådan. Kører vi lige. Okay, der er mange helligdage, men det skulle være en helligdag hernede også. Lige her omkring. Jeps, så prøver jeg lige heroppe en gang til, fordi det var da lidt noget mærkeligt noget. Men den spreder ikke rigtigt. Det var lidt sjovt, at den ikke gør det. Kan vide, om jeg bare ikke kan. Jo, sådan, så vil den gerne. Nå. Så prøver jeg at køre ned her i stedet for. Kalker den? Nej, så gøder den ikke. Ej, det var noget mystisk noget, det her. Og en lille smule træls. Sådan måske. Nej. Den gøder det ikke. Det forstår jeg simpelthen ikke, hvorfor den ikke gør. Nå. Den har fået det gødning, den skal have, tænker jeg. Så kører jeg lige ind på gårdspladsen og får læsset det sidste gødning af, fordi vi skal lige have op og hente noget mere kalk. Sådan. Så kører jeg lige ud på marken med den her igen. Kom lige en masse sække der. Med gødning. Sætter vi lige kalksprederen her. Så kører jeg lige op efter noget mere kalk. Og så snakkes vi ved, når jeg er kommet tilbage. Så kom jeg op
til forhandleren en tur for hengivet noget mere kalk. Så skal vi bare lige have det sidste fyldt i, og lige have kalket resten af marken. Jeg håber, den vil kalke. Altså, resten af marken, ikke? Jeg kan godt lige køre lidt længere frem. Sådan. Og slanger af, og vognen af. Sådan der. Og så er der åbenbart sket et eller andet med min traktormærker, kan jeg opdage først lige nu. At de er blevet lidt mærkelige. Det ved jeg ikke, om har været i starten af videoen, men det får jeg lige kigget på til inden næste episode. Den der er på, den der er på, og den der er på. Sådan. Og så fylder vi lige det sidste kalk i. Så får vi lige spredt det sidste kalk her. Jeg håber, at den spreder på hele marken i forhold til at køre med en gødning der. Der vil den ikke køre på hele marken. Det var altså noget mærkeligt noget. Og så skal jeg selvfølgelig lige have havet marken bagefter. Kan jeg vide, om jeg overhovedet har købt en have? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg har glemt at købe en have. Så må jeg lige ind og købe en, jo. Det går ikke. Jeg håber, jeg har råd til den. Jeg må. Sådan der. Vender vi lige karetten. Og lige kameraet lidt ned igen. Lige få taget kanten herude også. Så er den mark ved at være fit for fight og kan give en masse afgrøder. Det kan godt være, det er måske en lidt kedelig video, at I ser her til at starte med, at jeg faktisk bare lige ligger og kører på marken her. Men det tror jeg altså bare lige bliver det første afsnit af den let's play her. Jeg skal nok lave noget forhåbentlig, der er lidt mere interessant at se i næste afsnit. Men man skal jo starte et sted. Og jeg startede her. Så må jeg jo se, om der er nogen, der har lyst til at se med. Så bliver vi færdige med at køre gødning, kalk. Og vi har lidt til overs. Godt se, at vi bare kunne nøjes med en enkelt palle. Nå, sådan er det. Slå lige GPS'en fra. Så tror jeg, det læser vi også. Det læser vi. Ja, læser vi det af henne. Jeg har godt nok nogle hylder der, men der er ikke så meget på. Jeg tror... Nej, så skal vi finde et sted, vi kan... Jeg tror faktisk... måske der er... Nej, det er en grisestald, det derinde. Det er herover. Herover. Der er plads, så hvis vi lige kører derover i stedet for. Så skal vi ikke køre så langt med dem. Vi kører lidt udenom den bygning her. Og så tømmer jeg den herhen. Så tømmer jeg den her. Bum. Og så kører vi lige hen og vasker. Og sætter udstyr på plads. Den holder jo herhen, men vasker. Og har jeg glemt at lukke den låge der. Det må vi hellere gøre, inden vi vasker. Slukker maskineriet her. Så der ikke bliver vådt herinde. Sådan. Vaske. Skal vi lige holde vores udstyr her. Selvom jeg har købt den vogn her brugt. Den ser lidt slidt ud. Det er jo... Vi skal ikke bruge alle vores penge på én gang. Så må vi lige få købt en have i næste afsnit. Så vi kan få havet marken og sået marken. Og fundet noget... Måske om vi kan få sat gang i et eller andet
produktion. Om vi skal sætte gang i noget kofoder eller grisefoder. Vi skal have nogle dyr, men vi har ikke foder til dem lige nu. Og når man spiller med Seasons, har jeg erfaret og hørt fra andre, at det er en god idé at sørge for, at man har alt fodret til dem, inden man køber nogle dyr. For ellers så kan de godt dø for en jo. Det gider jeg helst ikke have. Det er jo ikke så sjovt. Vi skal have nogle køer, så vi kan få en masse gylde, så vi kan bruge gylde i stedet for det her sprøjtemiddel. Jeg kan godt lide at spille lidt økologisk, som man nu kan sige. Og det er jo på sin vis også på en måde gratis, ikke? Hvis man spiller mere økologisk. Men den er lidt livlig at bakke med den vogn her. Men vi klarer den. Sådan. Slange af, og jeg kan huske, hvad den hedder. Den der et eller andet. Ja, pyt. Sådan. Så var det for i dag. Jeg siger tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, at I vil kigge med næste gang. Og giv den endelig et like, hvis det var en god nok video. Og kom endelig med noget ris. Ris og ros i en kommentar. Men jeg kan gøre bedre eller gøre anderledes. Og ellers så håber jeg bare, at vi ses næste gang. Hej hej!